Jamen, vi har gang i et projekt, der hedder Street Soccer for Peace. Jeg mener, der er for mange negative ting omkring os. Altså, ja, der er alt for meget. Det er noget positivt, det vi gerne vil, og vi mener, det også er vejen frem, at vi tager fat i de lidt ældre der, ikke? Som måske er inde i miljøet og gerne vil noget andet, ikke? Altså, vi søger om at få noget til noget layout og jamen, til noget DJ og ja, alt andet, det er jo sådan, det vi laver, det er jo ligesom frivilligt, ikke? Det er jo gratis, ja, men det vi søger til, det er jo ligesom præmien og præmier og det. Jamen her i august måned vil vi gerne have lavet det omkring 7. og 8. august. Okay.